Tak fordi du har valgt at bruge begravelser.dk. Vi har skabt begravelser.dk for at du kan være med til at planlægge afskeden for dine nærmeste pårørende, og for at du kan spare nogle penge i forhold til at bruge en traditionel bedemand. Og endelig så kan du være fuldstændig tryg, fordi det er Begravelse Danmark, der står bag denne nye online service. I forbindelse med, at du nu skal til at planlægge afskeden for en af dine nærmeste pårørende, er der et par gode råd, jeg gerne vil have lov til at give dig. Det vil være en fordel for dig, hvis du har dødsattesten liggende ved siden af, når du skal indtaste. Herudover vil det også være en fordel, hvis du ved, om I vil holde en højtidelighed, og eventuelt hvor det skal være henad. Og endelig så skal du naturligvis vide, om afdøde skal begraves i en kiste, eller om afdøde skal kremeres, altså brændes. Vi har lavet en guide i levende billeder, som ligger her på siden, og den viser dig i detaljer, hvordan du skal arbejde med det. I forbindelse med indtastningerne fra dødsanmeldelsen, så skal du også vælge kiste og urne, ligesom du skal fortælle os, hvor afdøde skal hentes henne. Og når vi har modtaget din indtastning, og du har foretaget den første betaling, så vil du blive kontaktet telefonisk af vores bedemand, som vil gennemgå dine indtastninger sammen med dig, så er vi sikre på, at det bliver præcis, som du har ønsket dig. Ved at bruge begravelser.dk har du lavet noget af det arbejde, bedemanden normalt gør. På den måde kan du opnå en besparelse på mellem 25 og 35%. Du kan være helt tryg ved at bruge begravelser.dk, for du kan altid ændre din bestilling, sådan at det bliver en almindelig bedemand, du kommer til at tale med, og som kan hjælpe dig. God arbejdslyst!